Er de danske boligpriser holdbare? Siden 2015 der er priserne på boliger i Danmark stille og roligt steget opad. Hvis vi skal prøve at få en idé om, om den danske udvikling den er holdbar, så kan vi prøve at sammenligne os med andre lande i Europa. Her der kan vi se, at samlet set så har Europa haft en utrolig voldsom stigning siden 2014. Den her kurve den er jo nærmest eksponentielt stigende, så boligpriserne de er generelt gået utrolig meget opad. Her kan vi sammenligne udviklingen i de forskellige lande siden 2010, den går så desværre kun op til 2021, så den har ikke helt det her med, som egentlig er det mest spændende den nyere tid, hvor renterne er blevet høje fra slutningen af 2022 og frem. Men her kan vi stadigvæk se, at tendensen for prisudviklingen i de fleste lande har været, at de er steget siden 2010. Det er dog ikke tilfældet for alle. Når vi går herned og ser på f.eks. Kroatien, Polen eller Bulgarien, så er priserne faktisk faldet over den her 10-årige periode. Så der er ikke noget intrinsisk naturlovmæssigt, der siger, at boligpriser de altid skal bevæge sig opad. Der kan altså sagtens opstå årtier, hvor de falder. Det er helt sikkert ikke tendensen, men det er bare for at sige, at det er altså ikke fordi, det er umuligt. Der er også andre lande her, hvor det er tilfældet Slovenien, Grækenland og Kypern. Og vi har også noget som Italien og Spanien. Og selv større økonomier som Tyskland og Frankrig, de har altså rent faktisk set et fald over en 10-årig periode i boligpriser. De er selvfølgelig ikke super store, men derfor er det altså en god ting at skrive sig bag øret og være opmærksom på, at selvom bolig måske har en tendens til at blive talt om som en sikker investering, så er det altså ikke altid sikkert. Når det kommer til at tjene penge via investering, så er der altid en risiko forbundet med det. Der er aldrig nogen garantier og derfor er det så vigtigt at sprede sin portefølje og sin risiko ud. Og det er derfor, jeg godt kan lide at sprede mine investeringer ud i mange forskellige typer aktive klasser, sådan at jeg ikke smider alt all in i for eksempel bare en bolig eller det hele i aktier. Jeg kan godt lide at have lidt af det hele for at sprede min risiko mere ud og gøre mit afkast mere robust. Og jo bedre man forstår boligmarkedet og aktiemarkedet, desto større sandsynlighed er der for, at man kan få taget nogle fornuftige og sunde beslutninger med sine penge det er utrolig svært at gøre det bedste, hvis ikke man ved, hvordan tingene fungerer, og man ikke rigtig ved, hvilke muligheder man har. Der er så utrolig mange forskellige fælder, man kan falde i, når det drejer sig om økonomi. Så det er også derfor, jeg bruger så meget tid og så mange kræfter på at forsøge at udbrede så meget viden om økonomi som muligt. Fordi det giver os virkelig bare nogle fordele og nogle unikke muligheder i livet at have en bedre økonomiforståelse. Jeg har virkelig selv oplevet flere gange, hvor det at have en bedre forståelse for økonomi har gjort, at jeg har set nogle muligheder, som jeg kunne tage handling på, som jeg ikke ellers ville have vidst var der. Og det har for mit vedkommende allerede haft en afgørende indflydelse på størrelsen af min formue. Man kan se her år efter år, hvor mange procent af sin købekraft man ville have mistet, hvis man havde forsøgt at spare op i kontanter. Det er simpelthen bare stort set umuligt at følge med den her inflation ved blot at arbejde. Så det er derfor, at jeg er så fokuseret på at investere mine penge. Det er simpelthen for at forsøge at komme foran og overhale den her inflation, så jeg ikke bliver fattigere over tid, men så jeg rent faktisk bliver rigere. Den her graf inden for Danmarks statistik den går kun tilbage til 2004. Derfor har jeg her fundet en anden graf, som går lidt længere tilbage, så vi kan få et indblik i det, der skete i 70'erne, hvor vi havde den her fuldstændig vanvittige inflation i Danmark på over 15 Det er bare lige for at vise, at sidst vi havde nogle niveauer, der var minder om det, vi så her for et par år siden, der skal vi altså helt tilbage til 70'erne. Og dengang var renterne jo også utrolig meget højere, der kostede det for et beløb at låne i realkredit. Så det var helt andre tider. Men det er alligevel vildt at se, at de her renteniveauer, de altså var normale i flere årtier det må simpelthen have været så svært at vende sig fra det her, hvis man har levet hele sin ungdom igennem det her, og så til at skulle forholde sig til, at renteniveauet det bare har været stort set nul, og endda også negativt i lang tid. Den her graf viser selvfølgelig ikke renteniveauet, den viser prisstigningerne, men grunden til, at renteniveauet har kunne være så lavt og negativt i den her periode, det er jo så fordi at prisstigningerne har været så lave, som vi også kan se, de er her. Det får os videre til det, der måske er det allermest spændende, det er at se på prisudviklingen på boligmarkedet justeret for den her inflation. Nu har vi nemlig en idé om, hvornår inflationen var høj, nu kan vi så se her, hvordan prisen er justeret for de her prisstigninger i samfundet. Og ligesom for USA, så tegner der sig et lidt andet billede i forhold til prisstigningerne her. De er slet ikke lige så voldsomme, som det måske har set ud på papiret. Og det er selvfølgelig fordi den her inflation, den løbende spiser noget af værdistigningen. Den her graf, den følger et indeks, som i 2010 er sat til 100. Og det vi så kan se her, det er, at på det højeste punkt i 2021, i Q3, der var den op på 1.36,8. Det vil sige at når man justerer priserne for inflation, så steg de altså omkring 36,8% fra 2010 til 2021 på landsplan. Går vi tilbage til før finanskrisen, så var tallet helt op på 126. Det betyder altså at fra peaket her lige inden finanskrisen i slutningen af 2007 og så frem til 2021 her, så har der egentlig kun været en stigning på omkring 10%. Det er altså en 10-årig periode, hvor priserne reelt set kun er steget omkring 10%. Det er langt mindre end aktiemarkedet, som forventes at stige omkring 7% hvert eneste år i gennemsnit, når man ser tilbage over lang nok tid. Det er klart, at igen, hvis man har ejet noget i nogle af de større byer, så vil man have set nogle tal, som klart er bedre end landsgennemsnittet. Men alt i alt så skal man igen bare have for øje, at en bolig altså ikke altid er en investering. Det vil den i nogle tilfælde være, og i andre vil den ikke. Det kan selvfølgelig være en investering i livskvalitet. Hvis man forbruger boligen, så har den jo også en værdi, fordi man kan bo der og have sit liv der. Men hvis man tænker på det i forhold til at gøre sin formue større, så vil det altså i rigtig mange tilfælde give rigtig god mening at kombinere det med aktieinvestering. Det er selvfølgelig altid op til den enkelte, hvordan man vil investere sine penge og om man overhovedet vil investere, men det bliver i hvert fald bare tydeligt her, at der kan komme rigtig lange perioder, hvor man ikke ser en særlig markant udvikling på boligmarkedet generelt. Der er selvfølgelig også andre muligheder end aktier for at forsøge at gøre noget ved den her inflation. Der er for eksempel obligationer, men historisk set så har aktiemarkedet været i stand til at overhale inflationen, og det har obligationer bare desværre ikke. Der er også noget som indlånsrenter i banken, men de vil have en tendens til at ligge sig ret tæt op af obligationsrenterne, så der vil det være lidt den samme historie. Det er bedst i forhold til kortsigtet investering, hvor at aktier de klart har klaret sig bedst, når man ser på længere sigt. Den her graf viser den samme udvikling, bare hvor indekset er sat til 100 tilbage i 2006. Her bliver det igen tydeligt, at prisudviklingen fra finanskrisen og frem, den simpelthen har været negativ, når man justerer for inflation i rigtig lang tid. Indtil og med her i 2016 for ejerlejligheder og for almindelige huse, så skal vi helt frem til 2020, før de er kommet tilbage over det prisniveau, der egentlig var her tilbage i 2006. Og ser vi på sommerhuse, jamen så er den reelle prisudvikling rent faktisk negativ de seneste jamen nærmest 20 år når man rent faktisk justerer for forbrugerprisindekset, som er den her proxy for inflationen. Som du kan se, så er der stor forskel på prisudviklingen før og efter inflation. Inflation det er en skjult omkostning, vi alle betaler og som vi ikke kan komme udenom. Det er også relevant, når man investerer i aktier. Der er nemlig stor forskel på, om man lægger sine økonomiske planer baseret på aktieafkast før eller efter inflation. Samtidig kan inflation også have den modsatte effekt hvis man, ligesom jeg, har sund gæld i sin bolig. Her vil inflationen nemlig langsomt gøre dit lån billigere og billigere, fordi antallet af kroner, du skylder, forbliver det samme, men værdien af hver krone bliver mindre med tiden på grund af inflation. Her på YouTube der har jeg en serie, hvor jeg tager et nyt aktiedepot fra 0 kroner til 1 million kroner, hvor jeg viser, hvad jeg investerer i, hvordan jeg gør det og hvor du kan komme med på rejsen. Udover de her aktieinvesteringer i min youtube portefølje så har jeg også sat gang i nogle andre opsparinger ved siden af. Jeg har blandt andet sat en månedsopsparing op med 500 kroner om måneden, hvor jeg køber ind i kryptovaluta på platformen 4. Og så har jeg også en opsparingskonto til kontanter på platformen Freedom24, som jeg også har et samarbejde med. Hvor jeg får en rente på 5,3%. Og de bliver udbetalt dagligt. Det vil sige, at mine penge er ikke bundet. Jeg kan flytte dem, når jeg har lyst. Og så er man som investor på Freedom24 forsikret gennem det europæiske ICF for op til 20.000 euro, hvilket er markant mere end det beløb, jeg har brug for at have stående i kontanter uden for aktiemarkedet. Mine penge de er altså frit tilgængelige, der er ikke nogen binding på på den her D-konto, så jeg kan flytte dem, når jeg vil. Men jeg har også en portion penge, som jeg har bundet i 12 måneder for at få en endnu højere rente. Der har jeg bundet dem i euro for at få en rente på 5,8% men man kan også vælge at binde dem i dollars i 12 måneder, og så kan man altså få en rente på over 8%, som er fast og sikret de næste 12 måneder. Freedom 24's renter de følger den amerikanske centralbank og den europæiske centralbank. Så hvor høje de er, afhænger bare af, hvor høje bankernes renter er. Og lige nu der kan man altså få de her høje renter, fordi bankrenterne de er relativt høje, sammenlignet med, hvad de har været de seneste 10 år. Det er ikke sikkert, at det bliver ved med at være så høje, så det er derfor, jeg har nogle af mine penge stående frit på den konto, hvor jeg får en dag-til-dag-rente, hvor renten kan ændre sig, og at jeg har nogle andre låst fast for at sikre mig, at jeg kan få den her høje rente, som vi har lige nu. For hvis bankernes renter så bliver sat ned i nærmeste fremtid, så er min høje rente stadigvæk låst. Så hvis du ikke selv er i gang med at investere nu, så kan det være et godt sted at starte og bruge nogle af de her ressourcer, jeg har nede i beskrivelsen under videoen, til at få nogle gratis ting. Så støtter du samtidig også mig her på kanalen. Nu ved du, hvordan den nuværende situation er på det danske boligmarked, og du har forhåbentlig også lært måske en ny ting eller to om, hvordan den her økonomi, vedrørende boligmarkedet og boligpriser den fungerer. Og så må du have det rigtig godt, indtil vi ses igen her på internettet.